måle, hvor meget varmeenergi en person producerer. Det gør vi ved at sammenligne testpersonens resultater, altså deres hvile energiomsætning per sekund, med en kendt effekt. Som kendt effekt har vi brugt en 100 watts pære. I vores forsøg har vi brugt følgende forsøgsudstyr. En flamingokasse, det var svedkassen testpersonerne sad i. En computer til at tage noter. Datalogger og Logger-Pro, det er udstyret vi brugte til at måle temperaturen og luftfugtigheden for at fremstille en graf. 2 termometer, en til at måle temperaturen ude for kassen og en til at måle temperaturen inde i kassen. Et stopper til at tage tid på, hvor lang tid de sad inde i svedkassen. Et hygrometer, luftfugtighedsmåler, for at måle luftfugtigheden inde i kassen. Og en elpære på 100 watt til at måle en kendt effekt, som vi brugte til at sammenligne testpersonernes resultater. Før vi udfører forsøget, skal dataloggeren tændes og klargøres. Dataloggeren tændes og tilsluttes computeren. På computeren åbnes Logger Pro, og 2 temperatursmåler tilkobles dataloggeren. En luftfugtighedsmåler tilsluttes også. Tiden indstilles til 7200 sekunder, så tiden ikke løber ud under vores målinger. Herefter sættes raten til 1 sample per second. For at starte målingerne trykkes der på den grønne trekant. Start med at lave testmålinger, som lægger grundlag for proportionaliteten mellem effekt og temperaturstigningen. Fremstil en graf for målingerne, så det bliver nemmere at forholde sig til resultaterne. Anbring elpæren i kassen. Det ene termometer hænger ude for kassen og måler omgivelsestemperaturen, og det andet termometer er inde i kassen, så temperaturstigningen kan måles. Forsøgspersonen, som vel og mærket bør være i hvile, sætter sig ind i kassen. Målingerne varer 20 minutter. Husk at måle den relative fugtighed ved start og slut. Dataen gemmes på dataloggeren. Til sidst tilsættes dataloggeren til computeren igen, og en graf af personens varmeeffekt fremstilles.